I dag, os to, vi skal på en mission. Der er dig, der skal stjæle cyklen, og jeg står for det. Er du med? Nej, jeg ved ikke helt. Er du sikker på, at vi skal? Sikker? Jeg er 100% sikker. Det er dig, der skal gøre det, du skal være min lærling nu. Du skal stjæle den der cykel. Jeg har brug for den. Jeg vil gerne have, at du skal gøre det for mig, sådan så du også lærer noget. Jeg har ikke lyst til, jeg gider ikke. Siger du ikke har lyst en gang til, og jeg viser dig, hvordan landet ligger. Jeg tager fat i dig, og jeg blaffer dig rundt, mand. Jeg gider ikke. Jeg går nu. Jo, hvad sagde jeg til dig? Jeg sagde det til dig! Er du med? Ja, jeg skal nok gøre det alligevel. Ja, I thought so. Ja. Kom. Op med dig. Kom, skal vi gøre det nu? Ja, kom, lad os gøre det, man. Mission. Skal vi tage den der? Jo, kom. Og husk det her, ikke? Det er din første gang, det gør, at du er nybegynder. Jeg skal nok lære dig det, jeg skal nok give dig råd og sådan noget. Men du skal prøve cykel, det er ikke så svært. Du skal bare lige bruge en lærer og en pas eller noget. Men jeg skal nok vise dig mig, jeg er mest professionel, du er min lærling. Ja, jeg skal nok gøre mit bedste. Har du lighter? Jeg har en lige her, 2 sekunder, jeg skal lige finde den. Jeg siger den fakta, inden jeg kom her. Værsgo. Tak. Er det fint nu? Nej, lad mig. Sådan er det fint. Har du lighter? Kom så. Klar til din belønning? Ja. Okay, hvor meget vil du have? Du gjorde det godt, værsgo. Tak. Kom med min cykel. Hvordan ser det ud? Og i dag, så i går stjælte cyklen, og i dag så skal du stjæle en computer og en Mac. Er du med? Nej, jeg gider ikke igen. Det er ikke en god idé. Politiet kommer eller sådan noget. Jeg tænker, det jeg gjorde mod dig i går. Kan du huske det? Ønsker du det igen? Nej, så lyt efter, at jeg siger, at vi gør det nu. Jeg skal nok gøre det. Kun fordi du tvinger mig til det. Eller sort det herude. Jo, altså. Sort kalder på dig udenfor. Du skal over til ham. Okay, skal vi gå til ham nu? Ja. Ja, så. Se. Ja, vi ses. Ja, det gør vi. Jo, vi ses. Ja, vi ses. Nå, vi ses også jeg snart. Jeg har den. Har du en Mac? Ja. Ja, super. Jeg skal sende den videre i så. Har du pengene? Ja, jeg har. De her. Check, okay. Jeg har masser her. Du gjorde det faktisk godt igen. Han fandt ikke noget. Så har du Nå, Tak. næste gang får du mere, hvis det bliver. Du skal næste. Så nu, vi skal stjæle den her bil, okay? Er du klar? Fordi, ja, altså vi tager den bare, og så kører vi væk. Fordi politiet
siger så først nu. Er du sikker? Ja, kom nu bare. Ikke lad mig tvinge dig igen. Nu skal du bare sige ja. Ja, okay. Den er åben. Ja, det er sådan, det går, når du tvinger mig til noget. Fuck. Ja, vent og se mig. Jeg bomber dig i din... Go perker, du er en perker. Go dansker, du er en dansker. Vi bliver stærkere, for vi perker. Og hvis I alle sammen er så perker. Vi perker for lyd, klar til fest, når en perker i byen.